tilbage lige om lidt til, hvordan du har filmet det her, Anthony, og været med på den her film. Men allerførst skal vi lige fortælle, hvordan er det at arbejde på sådan en kæmpe Hollywood-produktion som Jim? Hvor sagde han, mor? Lige før mor med, på en trisko. Hvordan det var, det er selvfølgelig lidt større. Det er nemlig kompliceret, fordi det var 3D. Jeg vidste ikke engang 3D. Udover hvad jeg havde læst mig til, og tror jeg efterhånden, man ved ikke, at de sådan noget 3D, før man går i gang. Så det er kompliceret, og det blev meget mere kompliceret, end jeg troede. Hvad følte der var så kompliceret? Tungt, stor kamera, de kender, der står og peger på mig nu. Som man er vant til. Du skal i princippet bare fordoble lidt grad på toppen, og dobbelt så mange kabler, og flere mennesker bagved, og kilometer kabler. Og så er bevægelses mulighed for fotografer begrænset af vægten og størrelse, faktisk i sæt, så er det så stor. Så det var ikke frustrerende, men det var noget, jeg skulle vende mig til, og nærmest ret bygninger efter størrelse af kameraet. Så havde vi kamerastolerne faktisk uden at være teknisk på teknikøjen, som er stor kamera, som er klar med et slags optik på, og så havde vi nogle andre kamera klar, dobbelt kamera, altid med 3D, som var klar på dobbelt, som blev sådan blevet kørt over på hjul. Så havde vi en tredje sæt kamera, som var klar til at stage her. Det var de seks kamera, der var